Det her er en forestilling, som er lavet på Statens Teaterskole, og jeg vil prøve at vise noget om, hvad de forskellige faggrupper har lavet på den her forestilling. Og vi kan jo starte med, at man kan se scenemesterens arbejde. Det er scenemesteren, der har bygget de sætstykker, som vi kan se bagsiden af. De er lavet til, at skuespillerne selv skal kunne flytte rundt på dem og sætte dem op i de forskellige scener, sådan så at scenerne bliver etableret på den måde. Hvis man kigger længere rundt i rummet, så kan man se, at der står stole og borde og kufferter, der er kostymer, der står en måge nede for enden, og det er forestillingslederen og regissøren, der har skaffet de ting og fundet dem frem i forhold til, hvad instruktøren og scenografen gerne vil have af rekvisitter og kostymer. Forestillingslederens anden opgave er under forestillingen normalt og sørge for sceneskift og sørge for, at rekvisitterne kommer ind og ud og sådan noget. På den her er det lidt anderledes, fordi alting foregår foran publikum. Så forestillingslederens opgave er at sætte det hele op på en bestemt måde, inden forestillingen går i gang. Deroppe der har vi så 2 afviklerpladser, som er lys og lyd og video. De sidder deroppe under forestillingen og afvikler de programmeringer, som de har forberedt i prøverne. De sidder oftest eller altid tæt sammen, fordi at det er et samarbejde. De skal kunne se, hvor hinanden er og vide, hvornår der bliver skiftet lys og lyd. Fordi at det samarbejde er meget vigtigt for, hvordan forløbet af forestillingen er. Det er også vigtigt, at de funktioner, som scenemesteren har lavet, for eksempel på de her vægge, fungerer, så spillerne er trygge og kan gøre det på den rigtige måde. Fordi at de skal koncentrere sig om at lave forestilling, de skal koncentrere sig om at spille, og det vil sige, at de skal ikke koncentrere sig om, når de laver forestilling, og flytte. Det vil sige, at samarbejdet mellem forestillingsledere, skuespillere og lys og lyd især, men er utrolig vigtigt og utrolig stærkt og utrolig nødvendigt for, at man kan skabe en god forestilling. Derfor kommer det hele til ligesom at være en enhed, der handler om, at vi alle sammen på en forestilling skal have indsigt og forståelse for hinandens arbejde og formå at få bygget et ordentligt samarbejde op omkring det at spille selve forestillingen.